Jamen, kære basketfans, velkommen til den nye arena her i Næstved. Et super moderne arena med de mest fantastiske faciliteter. Og det bliver en fantastisk oplevelse og en fantastisk hjemmebane for os i fremtiden. Både for fans og sponsorer og noget, der skal samle hele regionen hernede omkring sport på absolut topniveau. Så det glæder vi os rigtig meget til. Nu har vi haft en rigtig god hjemmebane, som har vokset sig større på tilskuersiden og på sponsorsiden. Og det skal gøre, at det basket det bliver meget, meget større. Både her i Næstved og i hele vores område hernede. Så vi tror på, at vi både kan udvikle vores tilskuertal ret voldsomt, og faktisk også vores sponsordel. Men det betyder for vores første kamp, at vi kommer til at sætte tilskuerrekord. Vores gamle rekord er 1499 pladser i halv 1, og det kunne der ikke være, men det var der den aften. Og så har interessen været rigtig voldsomt. Vi har 540 sponsorer til spisning, og vi har lukket ned. Kunne godt have fået endnu flere med, og vi har 700 sponsorer, der kommer til kampen. Og så har man kan sige, publikumsinteressen også været helt enorm. Jeg tror, vi har en 50 pladser nede oppe i Seifersborg, og derfra bliver det kun ståpladser nok på åbningsdagen. Så det bliver en kulisse, om det er 2700 eller 2900 eller hvad det er, men så bliver det i hvert fald udsolgt. Og det er jo fantastisk. Vi kan jo ikke håbe os noget bedre. Og publikum har så også fået en super kamp. Vi skal møde de forsvarende danske mestre, pokalmestre, som i øvrigt ligger nummer 1, og vi ligger på andenpladsen. Så det kunne heller ikke være meget bedre. Så alt i alt er der lagt op til et topprav. Og rent sportsligt tror jeg også, vi er klar til at byde ind og gøre en rigtig god figur og forhåbentlig vinde kampen.